Den næste øvelse, vi skal lave, den hedder bedstemors stoleleg. Vi er så heldige, at vi har stole, men man kan også bruge skridmåtter eller skamler. Men man skal ligesom have noget, som man kan stå eller sidde på. Vi starter lige med at tage vores stole, og så gå rundt mellem hinanden. Så vi er godt spredt ud over hele gulvet, og så siger jeg frys. Og der, hvor man er, der sætter man sin stol. Og legen er bedst, hvis stolene de er meget tilfældigt placeret. Godt. Jeg starter lige med at være bedstemor. Bedstemors opgave, det er at komme hen til den stol, der er ledig. Jeres opgave er at sørge for, at bedstemor ikke får nogen stol. Det gør I ved at flytte jer fra jeres egen stol og sætte jer på en tom stol. Når man har rejst sig fra sin egen stol, må man ikke sætte sig tilbage igen. Man må heller ikke rykke stolene, de skal blive stående, hvor de står. Bedstemor går meget, meget langsomt, så I har god tid til at finde ud af, hvad I skal, og man må gerne kommunikere med hinanden under legen. Godt, vi prøver. Og nu er der en, der tog bedstemors stol, så skal hun finde den næste ledige og gå mod den. Nej. Godt. Når bedstemor har fået en stol, den der løb fra den her stol, hvem var det? Det var dig. Så dig der bedstemor den her gang. Og hvis du gider sætte dig på den. Og bedstemor, du skal stå i den modsatte ende af den tomme stol, så hvis du stiller dig derop. Okay. Så har vi mulighed for, som os der sidder på stolene, at lave strategi. Hvis vi har lyst til det. Og snakke sammen om, hvad man kan gøre. Så hvad kunne være en god ting at gøre? Den, der sidder længst væk, flytter. Så den, der sidder længst væk fra stolen, flytter sig. Okay, det prøver vi. Værsgo, bedstemor.